I skal bare sige nu, når den skal stoppe, okay? Okay. Og nu skal I slå hinanden. Tæsk hinanden. Nu skal vi tage hinanden. Kom så, I skal slås. Alex, du skal ikke skrige. Du skal ikke sige alt. Bare, I skal også slå med hænderne. Nu tager jeg en helikoptertag. Hey, nu skal du slå ham igen i hovedet. Alex, i slow motion. Du skal gøre det i slow motion i hans hoved. Igen. Ja, du er ikke på YouTube. Kom så. Vi sætter Alex og Jonas, der slås på YouTube. Kom så. Ja. Wrestling! Vi satte mig på YouTube. Og nu skal I stoppe. I skal lave det der. I skal lave... Nej, du er Bilal. Hey, I skal... Stop. Stop. Wow, shit. Det her er Bilal. Bilal er... Din lampe går slag i stykker. Nej. Kom med den, Nessu.